Hej, og velkommen til AI Megabo. Dette er dit dashboard. Lad os starte med at oprette din første story. Vores brugervenlige chatflow-billeder giver dig alle muligheder i et enkelt vindue, hvor du kan tilføje svar, brugerinput, billeder og meget mere. Skift til en visuel billeder for at oprette chatflowet. Dog er begge stories, der er lavet med den gamle og den visuelle billeder, synkroniseret. Træk og slip elementer for at skabe flowet. Derudover har vi medieblokke, der gør det muligt at tilføje billeder, videoer, filer og mere for at gøre din story mere avanceret for dine kunder. Til lead-generering kan du tilføje vores samtaleformular og vælge de felter, du ønsker. Du kan teste din bot ved at klikke på chat-ikonet nederst til højre. Du kan også se den i live-chat-sektionen. Inde på dashboardet kan du se analyser af din bot, såsom dato- og tidsrapporter, hvor mange brugere der har interageret, de daglige aktive timer og generelle chatbot-analyser. For en tilpasset brugeroplevelse kan du gå til branding-sektionen for at tilpasse chatbot-widget til en, ændre farve, avatar og gemme dine ændringer. For at få din chatbot-widget til at poppe op på din hjemmeside, skal du blot hente en kode, indlejre den, og så er du færdig. Du kan også administrere offline-timer og tilføje en personlig besked. Det var alt for denne rundvisning. Tak fordi du så med.